Ja, men Lars, hvordan det annars været at sige til nye måneder, når vi har fortsat så her i Danmark? Ja, men det har jo været spændende. Altså, det er jo ikke noget job, jeg har søgt. Det var en situation, der opstod, og det er jo spændende, og det er selvfølgelig også meget udfordrende, fordi at min forgænger havde jo timet det meget flot på den måde, at da han holdt op, så kom finanskrisen, og derfor er det sådan, det har været meget udfordrende, men det er meget spændende. Og specielt har den sidste uge været spændende, fordi vi har jo lavet en helt ny regering, og vi har præsenteret et helt nyt arbejdsprogram for den nye regering, Danmark 2020. Her der vil en stor brøyding til at komme i hendan session som fortsætter. Årsager? Ja, skal jeg slå over til dansk barn? Har det været en stor omvæltning for dig? Ja, altså jo, det har det selvfølgelig, men altså, jeg har jo været minister siden 2001. Jeg var først indenrigs- og sundhedsminister i nogle år, og så var jeg finansminister. Så i forhold til det med at arbejde med politik og sagsområderne, så har det jo ikke været nogen stor forskel. Men det er klart, at det her er en meget mere eksponeret post. Der er meget mere fokus på det, vi gør, og det er jo også det, Sune og jeg har måttet erfare nogle gange her på det seneste. Altså for eksempel alt det tumult, det kunne skabe, at vi valgte i Sones vinterferie at tage afsted 4 dage med vores børn til Tenerife. Det skal jeg nok lige vende mig til, at der er sådan en enorm interesse på den her post. Hvordan er det du selv at have givet til her i starten som fortsætter? Ja, det er jo sådan et godt spørgsmål. Hvis jeg nu sagde, at det er gået rigtig dårligt, så vil det jo blive en nyhed. Og hvis jeg siger, at det er gået rigtig, rigtig godt, så virker det som selvpral. Så jeg synes, det er gået rimeligt fornuftigt. Der er ingen tvivl om, at som jeg sagde før, at vi er udfordret. Altså, vi er blevet ramt af en krise, der har gjort, at Danmark har tabt lige så mange arbejdspladser på de sidste 1,5 år, som vi normalt taber på 10 år. Og det er en omvæltning for Danmark og danskerne, at vi efter en lang periode, hvor det bare er gået fremad, nu pludselig skal til at sætte tæring efter næring. Det er en udfordring, men op mod den, så synes jeg, det er gået nogenlunde fornuftigt. Hvor godt det er gået, det kan man jo først bedømme, når der kommer folketingsvalg, så er det jo danskerne, der bestemmer, om det er gået godt nok. Så har du en god selv til, at han har klaret sig som fortsættesrørende? Jo, i alt han klarer sig fint. Han er så en annan type forsvarsrørende end hans forgængere var. Men i alt det gik ikke helt fint.